forfatter. Jeg er ikke ven med Jan Sonnergaard. Jeg kan ikke engang sige, at jeg sidder og drukker en øl med ham nede på Flos. Jeg er noget så simpelt som en Facebook-ven, med to, som der er 2.987 af. Jeg er en af dem. Hvad skal jeg sige? Jeg er vældig ked af, at Jan Sonnergaard, han er død. Det er meget sjældent, at jeg ellers bliver ked af, når folk, jeg ikke sådan kender direkte dør. Jeg tror, sidste skete, det var i 1977 med Elvis Presley. Så vi er helt deroppe. Og jeg boede i Brøndshøj. Det er meget tæt på Nordvest, som Jan Sonnergaard har skrevet så fint om. Der bor mange tabertyper derude, som jeg synes, at han har beskrevet ufattelig godt. Det skrev jeg til ham. Indtil for et år siden. Jeg havde lavet sådan et kunstigt arrangement om, at jeg for første gang i hele mit liv havde købt et maleri,